Hej YouTube. Jeg viser hvordan man laver en server på Uberstrike. Først så trykker I play og new game. Og finder I bare en eller anden bane. Og så vælger jeg bare et land, og så skriver jeg bare et land, hvad den skal hedde. For eksempel det var et eller andet 23 eller sådan med 4. Og så hvis der skal være password på, at det kun skal komme for eksempel dig og så en ven eller sådan noget. Men det gider jeg så ikke. Og så kan du kan også bare sætte den til 2 her. Og hvis du bare fyrer den helt op på 8, så kan der komme 8. Og det her, det er hvor lang tid det skal tage. Og max kills. Og så vælger du, hvad for et hold du er på. Bare vent på, at nogen kommer ind. Bare lige vent lidt. Og så det der, hvor der står writing for other players. Så jeg stikker væk, så fordi der er nogen derinde. Og du skal holde den inde, hvis du vil sætte den. Og ja, og det er højre klik. Og venstre klik. For skide. Og så ruller du med din rulle et eller andet, eller trykker på tallene fra til 4. Ja. Og hvis ikke der snart nogen kommer ind, så går vi bare ind på en anden. Nå. Så kan jeg bare lige vise jer, hvordan man går ind på en. Tryk play. Join game. Og så kommer den på sådan en, så vælger jeg bare et eller andet. Jeg vælger bare Asterix. Nå, den er fuld. Så 500. Så vælger jeg ikke. Bare vælger en eller anden. Så kommer der alle mulige server op. Så kan jeg se her, hvor mange der er inde. Så tager jeg den der for eksempel. Skal jeg vælge, hvad for et hold der skal være? Blå. Skal lige vente lidt. LOL. Sådan der. Det er bare fordi jeg lige skal vente lidt. Lad os vente på det her. Nej, prøv lige at se her. Nu kan jeg. Bare glem det. Så nu spiller vi. Ja, det synes jeg selv. Der var jeg lidt af noget. Og det her, det er sådan en machine gun. Det kunne da godt være, der stod noobs. Ah, du ved du ikke. Og så er der sådan en skin og en sniper, og den har så 350 skud, som står nede i højre hjørne. Ja, der er billeder af skud, og så står der også hver gang du skyder, at den mister et. Så det tror jeg også selv finder ud af igen. Det er jo bare altid. Så den her lampe ikke lidt løst? Bare jo. Jo. Hvorfor tager du ikke mic af, så de kan høre din musik fra din computer? Det kan de også. Ja, okay, Men det var det. Nej, det er ikke bare det, Jeppe. Så ses.